Sidste år var det reformationsjubilæum. I år 1517 slog Martin Luther nemlig 95 teser op på kirkedøren til Slotskirken i Wittenberg. 500-året for dette blev fejret. Og det kan fortsat fejres. For det evangelium, Luther studerede sig frem til gennem Bibelen og ved Helligåndens kraft. Det er et evangelium, der sætter os fri. Fri fra synd, så vi på grund af Guds nåde kan stå retfærdiggjort ved tro. Reformationen er ikke forbi. Den skal fortsætte. Og jeg takker Gud for, at nåden er ny hver morgen.